fuldstændig skyfri himmel, iskolde fadøl og en meget talstærk og veloplagt Seebach-familie dannede rammen om afsløringen af den folkekære sanger Tommy Seebachs plads på Frederiksberg. Jeg forestiller mig, at om 300 år, så der sidder nogle drenge derovre på bænken og siger: Tommy Seebach, hvad fanden er det, mand? Og så vil den anden måske sige: kender du ikke Hippo Rappi med fødselsdag? Nå jo, det er skål, og så snakker man måske ikke mere om det. Tommy Seebach døde i 2003, kun 53 år gammel. Forslaget om at opkalde en plads efter den folkekære sanger blev vedtaget sidste år. Man bliver simpelthen så stolt, og det er uvirkeligt at se det her, og så alligevel super virkeligt, fordi det er lige foran mig. Jamen, som jeg også sagde, jeg tror præcis den samme følelse, som jeg kunne forestille mig, min far ville have, hvis han havde været her. At man tænker ikke, at det nogensinde kunne komme til at ske for en popsanger. Hvad betød det her kvarter for din far? At det var her, han var hjemme, og han havde ikke lyst til at lave om på det. Det var præcis sådan her, det skulle være. Det var de sidste tre bogpæle, han havde, var her på Frederiksberg. Du bor lige i nærheden. Kommer du til at gå med din søn? Det gør jeg helt sikkert. Det gør jeg helt sikkert, selvfølgelig. Altså, jeg går forbi den her gade alligevel stort set hver dag, så jeg kommer da nok til at sidde lidt mere på bænken, end jeg plejer, og så lige kigge på skiltet her. Det er fantastisk. Det er en stor, stor dag. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.